Mit navn det er Daniel Sørensen, og jeg er 21 år. Jeg bor på Nørrebro. Til hverdag arbejder i en bank som finanselev. Jeg har tidligere prøvet at stå model for et andet bureau, meget med almindelige fotos. Det jeg bruger min hverdag på, det er at spille fodbold og styrketræner. Jeg løber meget. Tidligere har jeg prøvet at være med i en reklame for Lux, Club Lux. Hvad så? Kører det? Stille og roligt, det er at være totalt stressende dag i dag. Ja, masser af jobs, du ved. Ja. Jeg fik afsluttet nogle rigtig gode handler faktisk. Hvad med dig? Nå, du lyder sådan lidt ked af det i dag. Sig det nu bare, hvad fanden det er, altså. Jeg kan sgu godt tage det. Du plejer sgu da ikke være sådan en kælling i telefonen, slap nu af. Nå. Hvad er det, der er så vigtigt, slap nu af, altså?